vi skal lave telefonquiz lige, der hedder Ib, der bor i, hvad var det? Ikast. Ja, Ikast. Jeg ved ikke, om nummeret stadig eksisterer. Er det Ib? Ja. Jamen, det er Bo. Er der nogen Karina derhjemme? Om der er nogen Karina hjemme, eller hvad siger du? Ja, for jeg skulle nemlig ringe til en Karina, for jeg har lavet nogle pandekager. Ja, så har du fået en skidt nummer i hvert fald. Nå, okay, men det må du da meget undskylde, men de er altså rigtig lækre. Ja, det kan jo være, men jeg fik med det her. Nej, okay. Nå, men det må du undskylde. Det gør ikke noget, du. Okay, jamen så er farvel da.